Ja, videoer. Eller bare en film. Hvad filmer? God ting. Ja. God kort. Bremsen Det er China, det er det. Ja. Okay, det står ikke i. Dejligt. Det er gaffemaskinen, som kalder den. Ja. Ej, vi skal have lys ud. Nå, for helvede. Ja, for helvede. Nej. Jeg var ikke så fint derinde. Det er pinligt dem. Slæger lunge. Prøv igen. Så er det ikke mission. Sådan der. Hvad? Okay, skyd ud kammeraten. Og det har jeg på film. Jeg prøver lige at slukke benzin måske. Ja. Jeg tror, den er druknet. Det der, det klipper dem lige fra, den her.